Ja. Hvad er det, mor? Værktøj. Jeg ved ikke, om jeg skal bygge en værktøjskasse. En kæmpe stor værktøjskasse. Skal du se? Fedt noget. Ej, jeg havde det her. Hvad? Hvad? Ej. Så om jeg bygger en træværktøjskasse. Fordi det passer godt til Minecraft. Du må gerne kigge efter, hvordan jeg bygger. Hvis nogen kopierer, ikke også, så smadrer dem. Det der, det var lag, det vil sige, nogen har kopieret den. Fint, jeg dræber dem. Med eksploderende. Jeg skriver til dem, at hvis de kopierer mine ting, så kommer jeg hjem til mig og eksploderer deres hus. Tror jeg nogen på det? Nej. Tror jeg heller ikke. Nå, så skal vi have værktøj. Føj. Ja, hammer. Ja, vi kunne sætte... En hammer? En hammer. Og så kunne vi sætte... sådan skråt her. En jeg aner ikke, hvad jeg kalder den. En skruetrækker. Og så kunne man sætte oprejst nej, man kunne sætte skråt. Hvad skal jeg så bygge, Tom? En hammer mere. En hammer mere, lol. Nej. Tænker. En sav. En sav. En sav. Den skal være oven på hammeren og dem. Så den vil jeg gerne have sådan her, og så vil jeg gerne have en okay, jeg finder ud af det. Jeg kan ikke huske, hvordan det ser ud, så jeg bygger bare. Okay. Jo, sådan der faktisk. Nice. Og så kunne man bygge en ting her. Ja, man kunne sætte skruer herinde. Eller en pløk. Tom, hvad du så kan lave? Du kan lave en lille bræt. Hvad? Du kan lave en lille bræt, og så kan du lave en anden bræt. Og så kan du sidde med en bomaskine. Okay. Det er så fed. Det er fint.
Alle voter epic. Den de... OK. Epic. OK. Epic. Oh my. Hvad? What? Lord. My keyboard is broken. No, yeah, what the fuck. Fede værktøjer. Wow. Det vil jeg sige, good. Fail. Hallo, svær er ikke et værktøj. Jo. Jeg vil sige OK, fordi det er det ikke. Jo, det er. Nej, det er det. Ja, det er ikke det pænt, det her. Nej, poop. Det... Det er svært igen. Nej, tak. Og det er også dårligere. Poop. Ja, poop-bumpen. Bum. Wow, ja. Nej. Det vil være flint, steel, spade. Eller, jo, OK. Jeg siger OK. En læ, en pickaxe, en skål. Hvor er øksen? Jeg siger poop, fordi der er ingen økse med. Og det her, det er super poop. Ja. Nord. Fuck. Poop. Ja, flat. Super poop. Poop-bomben. Bum. Boom. Ja. Svær, pickaxe, skål, økse, poop. Der må være en økse. Ja, master. Tom, jeg er masteren.